Det er den vej, vi skal rundt, i stedet for det her sådan lidt... de andre får ikke. Jamen altså, Ringsted Syd, der fik vi på et tidspunkt en multi-hand, men det var ikke bare noget, der kom vandrende. Den blev brugt lidt frem af, at man havde 2 gamle gymnasier, som overhovedet ikke kunne bruges, fordi de var fuldstændig ødelagt af skimmelsvej. Men selve initiativet og de ting, der skete, det blev båret frem af beboerne i Ringsted Syd. Og så er det i alle lokalområder, uanset om det er inde i byen eller ude på landet, at det skal være efter vores mening. Så har jeg også på den her også. Vi kan lige sparke ind hernede fra Peter Hansen, og så får Britta og Per Ros, og så tror jeg, vi lukker den her, når vi får en lille kort kommentar til Kim senere. Så lukker vi den her om planlægning. Jeg har en ganske kort kommentar til det, Kim var inde på med de 4-5 landsbyer. At det er ikke en fejl. Hvis alle politikere har været med til at lave strategiplanen 2011, og der står det første gang, og det står flere gange i den nye kommunalplan. Så det er ikke en fejl. Og når andre er blevet ind på det her emne, så markerer lige mens, at det bliver... Hvem var jeg sagde lige før? Det var Britta, ja. Så var det Per og Anders. Jamen, altså, jeg skal ikke sige, om det er en fejl eller om det ikke er en fejl, for det er jo rigtigt, det står der i hvert fald, og det er jo det materiale, der sætter til en høring. Og det er jo det, vi skal selvfølgelig på. Men jeg lægger vægt på, at det, jeg også synes, der står i det materiale, det er, at man afventer, man afventer, hvad hedder det, du skal lige se, jeg har nemlig stået det her et eller andet sted. Byrådet forventer, at byudviklingen på sigt vil koncentrere sig omkring Ringsted by som 4-5 landsbyer. Det står der. Ændringerne i bymønster afventer arbejdet med landsbyidentitet og med udfærdigelse af en ny landdistriktspolitik. Og i den forbindelse kan en eller flere af landsbyerne også komme i spil som fremtidig udviklingsområde. Og det vil sige, at det vi i virkeligheden afventer, før man tager beslutter, om skal det nu være 10 landsbyer, eller skal det være 4 eller 5, det er i virkeligheden landdistriktspolitikken. Og den, identitet, som man skal opbygge i den enkelte landsby, og spille ud af, hvad er det, vi vil i det landsby, hvad vil vi i Vigersted? Vil vi gerne udbygning i Vigersted, for eksempel? Vil vi gerne have udvikling? Hvad vil vi ude i Valsølille, for eksempel? Vil vi bygge mere til det? Det er jo det, der ligesom skal lægges til beslutninger op og samle sammen i landsbyforum. Og det er også det, der ligesom skal, man skal kunne aflæse ud af landdistriktspolitikken. Så jeg mener ikke, der ligger ikke nogen, på forhånd beslutninger om, at det er vedtaget, at det kun skal være 4-5 landsbyer, der skal udvikles efterfølgende. Det kommer meget an på, hvad der er, man vil ud i landsbyerne i virkeligheden. Så der mener jeg altså også, at der er bolden i virkeligheden på jeres bane, og det er altså det jer, der skal komme med den der landsbyidentitet. Jeg tror, at tror jeg sige, at Vigersted vil gerne udvikles. Der er nogen, der siger nej. Og så vi kan sige, at Vigersted vil gerne udvikles, så ved I det, så har vi meldt tilbage. Ja, vi skal også skrive ind i den også. Eller bidrage den også. Så blev det Per Ros. Ja, vi stod jo sådan set og tog næsten ud af munden. Det vigtigste er, at vi får ikke sætte det høringssvar, ikke også på det, ikke også? Og vi kan jo bruge resten af dagen på at diskutere, om det nu er 4 eller 5, der står sådan. Vi har fået at vide i hvert fald, at det er en fejl, ikke også? Fordi det blev pillet ud i 9, men det desværre står det i systemet, ikke også? Altså det er jo den melding, der er nu. Men for mig er det 10 landsbyer, og Vigersted kommer med deres oplæg til det, og så tager vi stilling til det, når vi skal ind i vedtaget på udlandet. Så er det Anders Weber. Ja, det er fuldstændig korrekt, at det er altså 10 landsbyer, vi taler om. Det er fordi, man tager udgangspunkt i lokalplanen fra 2009, og der har Jens Karberg, som sidder i det område der, han er chef for afdelingen, har givet en undskyldning til Dagbladet. Han har godt nok været længere om det, men der undskylder han, at man har taget nogle notater fra lokalplanen 2009, hvor det var nævnt, at der var 4 eller 5 landsbyer. Nu bekræfter han, at der er ikke noget med 4-5 landsbyer i spil. Det er 10 landsbyer, der er i spil. Så må den være ude af diskussionen. Tak. Jeg vil bare lige kommentere på den her. Det, som Jens Karbeck har været ude at sige, det er, at der er nogle gamle kort fra 2009 korrekt omkring nogle områder, hvor der skal bebygges ude i
Gyrstinge og i Høng og i Vetterslev og i Vigersted. Det er det, man har lavet fejl på. Man har ikke lavet fejl på de 4-5 landsbyer. Så I blander tingene sammen, desværre. Men vi skal ikke diskutere det mere. Det kan der være mange meninger om. Finn Andersen har bedt om en lille kommentar, fordi han skal klare ikke hvad med. Ja, men jeg synes, når du siger, at det er useriøst, jamen det er ikke useriøst, når Kallerup herovre har det læst som et punkt, han nævner det, at de her 4-5 landsbyer. Det er I selv nævnt, hvilken holdning vi har til det, og det gør jeg bare opmærksom på. Og så lad os håbe, at det er den fejl, der er sket, men det er noget, der rører sig i landsbyerne, og der er ikke alle, der er klar over, at nu er det der fejl, der er sket, og nu er det 10 landsbyer, vi snakker om. Det er jo også det, som jeg håber på, at det er 10 landsbyer. Men jeg ved bare, det her projektet Blomster Landsbyer, der sagde Uwe Olsen Blomster Landsbyer, der sagde, at man skal satse på halvdelen af de landsbyer, der er i Ringsted. Den anden halvdel, de lukker. Det er kun dem, der går ind på Blomster Landsbyer, der eksisterer. Det var hans udmelding. Det kunne være frisk at bringe skolestrukturdebatten ind i det med at tænde og slukke på landsbyer. Det tror jeg, vi vil være med i dag. Jan Jacobsen har en afsluttende kommentar til det her. Hvis der er opstået nogen som helst tvivl om det er 5 eller 10 landsbyer, så må vi i hvert fald arbejde for at få det helt ud af de planer, så der ikke er nogen tvivl om det. Og det tror jeg også, der er andre, der vil her. Radikale melder sig også på banen med. Det er lidt mere svært at finde ud af, hvad SF mener og hvad Venstre mener, men der er tanker, der er så i hvert fald nogen, der synes, at det er en god idé at få det væk. Så får du en lille kommentar, Britta. Jamen, jeg vil da bare sige, at det er ikke være tvivl om det, fordi der er ingen tvivl om, at vi synes ikke, at man skal lave en begrænsning på, hvor mange landsbyer, der skal udvikles. Jeg synes, det kommer meget an på, hvad det er, man vil have enkelte landsbyer, og det er ikke noget med 4 eller 45. Godt. Så har vi stadigvæk nogle temaer, men jeg synes faktisk, at jeg vil byde et fra salen. Måske der må være nogen her, der sidder og har noget med hjemmefra, som I gerne vil have debatteret, have panelet til at forholde jer til, for at forholde sig til. Per Redman? Ja, jeg vil sådan set egentlig gerne snakke om kollektiv trafik. Det kommer lige om lidt, hvis vi kan snart. Hvis der skal køres lige sådan noget tomkamp på alle de andre emner, som det her pjat, det er 5 eller 10 landsbyer, der står i et eller andet stykke. Vi springer videre til kollektiv trafik. Så tvivler jeg på, at vi når alt på mig. Nej, men vi kører videre til kollektiv trafik. Så er videre. Det kommer her, vi har taget den lidt til sidst. Ja. Man kan sige, hvad vil du spørge ind til omkring den kollektive trafikpillerne? Fordi at det, jeg viser her, det er vores busterminal. Og så er der lige pludselig et billede, lige om lidt, for at vise det. Fordi vi har rigtig mange skolebusser, det er vi glade for, fordi vi har en stor skole. Og så er den næste, og så er det busterminalen i en ret af. Ja, det er lige præcis der, jeg vil. Ja, du tænker. Fordi det kan ikke være meningen, at hvis man går i Vigersted, så skal man afskrive og få besøg i weekenden af de venner og bekendte, man har, der ikke har bil. Det er simpelthen uanstændigt over for Vigersted. Og i samme sammenhæng vil jeg sige, at vi har i kommunen her et museum med et besøgstal mellem 20 og 25.000 mennesker, gæster om året, som i mange år har haft en busforbindelse, som vil gerne med pennestrøg, hvis de skal køre ganske. Det synes jeg også er okay. Det er selvfølgelig om Sporvejsmuseet står udenfor. Så hvad er dit konkrete spørgsmål? Det er, hvordan den kollektive trafik ser ud i 5 år? Det konkrete spørgsmål er, hvorfor der skal køre tomme busser inde i Ringsted centrum 5 minutter hyppigere end før, mod at vi har mistet busser i weekenden på Skørningshøj. Godt. Vi starter med Kim Lunde. Det er et spørgsmål om det her på byen. Jeg kan starte med at provokere lidt, så skal vi svare på spørgsmålet bagefter. Jeg bor selv på landet, jeg bor i Aarhus. Jeg har valgt at bo på landet. Jeg synes, det er dejligt at bo på landet. Det giver mig også nogle afsavn, men det skal ikke afsavne mig. Og så kommer svaret til de spørgsmål. Vi har jo netop for også at tilgodese den procentvis af vores borgere, der bor på landet, har vi jo lavet flekstrafik. Det vil så sige, at du for 24 kroner kan komme fra Vigersted til Ringsted. Og hvis du tager din kone med, så skal du kun betale 12 kroner.
Og det har vi udvidet nu her, så det dækker hele kommunen. Altså, du kan komme fra det yderste hjørne. Jeg kan ikke komme til Borup. Nej, altså, det er jo det, der er problematisk. Det kan jeg godt se, når man bor her. Jeg har det selv bøvlet. Jeg synes, at det er problematisk, når man bor herude i nordlige ende, at man ikke kan krydse ind i en anden kommune. Men det er de vilkår, vi arbejder under. Det er de vilkår, vi arbejder under. Og når bus 248, tror jeg nok, det hed i gamle dage, vi kaldte det altid for sporvejsbussen, der kørte igennem Jystrup, da den blev nedlagt, så er det ganske simpelthen, fordi den var, som du siger, den kører rundt tom. De folk, der kommer på Sporvejsmuseet, de kommer typisk børnefamilier, de kommer i bil og parkerer dernede og går på Sporvejsmuseet. Det gælder ikke medarbejde. Nej, de tager så 240 så spacerer den sidste vej med. Så jeg forsøger bare at svare på spørgsmålet. Så vil jeg faktisk gerne have lov at opkvalificere den her busdebat lidt, fordi hvis man tager en række af de andre landsbyområder, så er mange af dem jo busbetjent af det, man kunne kalde regionale ruter. Der er landsbyer mod Næstved, der bliver betjent af regionale ruter, der kører også lørdag og søndag om aftenen. Der er landsbyer mod Haslev, der bliver busbetjent den vej. Du har selv, du bor i Jystrup, ja, der kører bussen mellem Ringsted og Roskilde med halvtimesdrift. Men stort set den eneste af det, man kan kalde for de radiale linjer, altså linjen 208 mellem Ringsted og Borup, som jo på mange områder kan sidestilles med dem, der går til Roskilde og Køge, og hvor det ellers er henne, den kører så bare ikke i weekenden. Vi er vældig godt, tror jeg, de fleste vil sige, busbetjent i hverdagen. Du stopper det tidligt, så man kan komme hjem fra biblioteket og ikke gå til svømning og alt sådan noget. Det kan vi tage. Jeg er selv med i busgruppen, en kommunal busgruppe, og diskuterer det. Men hvorfor er det, at Vigersted og Kværkeby, nu så husker jeg da lige det her, ikke? Jeg kunne ikke sige det lige om lidt. Hvorfor er det, at vi er kommunen, gør, at vi herude bliver afskåret ekstra meget, fordi vi har den til daglig? Ja, jeg synes godt, det er helt urimeligt, at nu har vi fået A-bus ind i byen, som også er vildt der, kører sådan en halvsovn brugt, der ikke er sådan brugt. Og det kunne da godt være, det er en succes, det har sagt det samme, og det har givet en overskud. Så må man så sige, at du så ikke få noget af det kanaliseret over til landsbyerne, så man lader det udbetjening de steder, hvor der ikke er de residensbusser, også om lørdagen, eller søndagen, det er også. Hvor jeg har også nogle ældre mennesker, eller nogle, der ikke kan faktisk selv i bilen, og det burde man da kigge på. Ja. Ja, undskyld. Rita, var det nummer 2? Jeg vil sige, altså for os, vi har også prioriteret at arbejde med flextur rigtig meget i den her byrådsperiode. Jeg synes også, det er rigtig godt, de der er kommet ud af det, og der er, altså, det er blevet meget mere venligt, så det er det i hvert fald. Og jeg synes stadigvæk, at der er udviklingsmuligheder i det, og jeg tror også på, at det er den her kommune, altså det er noget, man kan udvikle i samarbejde med nogle af de andre kommuner. Men jeg tror på, at det kommer efterhånden, fordi på en eller anden måde, så er det en smart løsning i forhold til de tombusser, der også kører rigtig mange steder på landet stadigvæk. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at der er skolebusser, og at det fungerer. Og så synes jeg, at at det er forkert at sige, at der kører halvtomsbusser rundt ind i Ringsted i forhold til den nye pionerer, fordi at det er faktisk rigtigt, at det er en ret stor succes, og det er faktisk også det, der giver muligheder for, at der kan være nogle penge til netop at øge busdriften også andre steder. Det er i hvert fald de muligheder, der er i det. Ja, jeg var lige i gang med det smultår herovre. Så blev det mere brus. Udgangspunkt tror vi faktisk, der kører de busser, der skal. Altså, jeg er enig i, det kan godt være, at der skal køres en enkelt eller sådan en weekend. Det skal ikke være dommer over også, men vores holdning er i hvert fald også, at vi synes, det er en god idé med den her flextur, og også en flex, altså, og de synes, at vi skal beløbe. Jeg har også set eksempler på busser, og nu kigger vi lidt på vejen, de er jo ikke for gode i forvejen, og brede af en og der, og de der store busser, der kører rundt, hvor der stort set ikke er nogen i, så må det være bedre, at når der er behov for det, så er det altså flextur, der kører. Altså om busserne også kører i weekenden, når de også kører mandag, tirsdag, onsdag, fredag, så går der ikke mere ud over vejen af det. Det tror jeg ikke, vi skal argumentere for. Vi skyder lige tilbage i salen her. Der er en der. Ja. Jeg hedder Alice Paulsen, og jeg stiller for Enhedslisten i Region Sjælland. Og jeg bor ikke i en landsby, jeg bor heller ikke i en by.
Jeg bor det ude på Krav med flyver baglæns. Langt ude på landet. Jeg bruger flekstrafik, men under handicapkørsel. Og jeg vil ikke kommentere, fordi nogle af jer har nok læst på hjemmeside, at dem, der kender mig i hvert fald, at det fungerer ikke altid lige godt. Handicapkørslen i hvert fald. Den åbne kørsel, det forstår jeg ikke helt, som handicapbruger, der må jeg gerne komme ud over kommunerne. Det er ingen problem. Hvorfor jeg ikke må det, når det er en åbne kørsel? Det har jeg ikke helt sådan. Det forstår jeg ikke. Det håber jeg, nogen kan svare på. Det er mit spørgsmål. Hvorfor må de åbne ikke bruge? Det må du også få sådan til den. Ja, det er godt. Ja. Jeg kan sige, hvad jeg hedder ikke. Ja, det synes jeg er spændende. Der er på Overvej. Vi ryster os meget af her i Virested, når vi skal sælge Virested, at vi bor kun 6 kilometer væk fra HT-området. Og det er rigtig, rigtig dejligt. Men vi kan sgu bare ikke komme til det der HT-område, hvis vi ikke har en bil. Og det synes jeg er ærgerligt. Flekstrafik, det er rigtig, rigtig godt. Men det nytter ikke noget, hvis det står af ude ved Skjoldsholt. Nej, ikke Skjoldsholt, men Svendstrup Gods og gå resten af vejen. Jeg er også blevet pensionist, og jeg elsker at bo i Virested. Og jeg laver meget i Virested. Men jeg kan godt blive lidt bekymret over at skal blive pensionist i Virested, når der ikke er noget ordentligt offentlig transport. Det var bare det. Jeg hedder Helene Krammer, jeg kommer ud fra Jystrup, og vi har jo heldigvis meget velfungerende busruter, og vi har også rigtig mange fra København, der flytter til Jystrup, som jeg hørte før i forhold til udstykning, og vi vil gerne have nogle ressourcestærke forældre ind på skolerne og de her grunde, og med en trafik, der ikke virker. Men vi har stedet Borup, hvor Borup vil være gateway til at komme til København om morgenen og hjem om aftenen. At den ikke fungerer, så kommer det andet heller ikke til at fungere. Så derfor så synes jeg, at vi skal gerne have de her grunde solgt osv., at det skal prioriteres meget højere. Når man tænker på jer som lokalpolitikere, så er det også de lokale problematikker, I skal tage jer af, i stedet for at sige, at det tager vi stilling til senere. Det her det er et meget aktuel problematik i forhold til hele Virested og området. Så er der nogen, der har noget til det? Vi nåede på min liste til Jan Jacobsen. Jeg mener, at man ved ikke at sidestille land og by i de her tilfælde laver meget ulighed på landet. Alice Travsen nævner, at det er svært at bruge handicaptrafikken. Jeg kender mennesker, der bor på landet, der har et handicap, bare for at tage den med også. Hvis deres bil går i stykker, så får de at vide, det er ikke vores problem, at du bor på landet, du kan bare flytte ind til byen. Det er fuldstændig urimeligt. Altså, man skal ikke sidde og sige, nej, det er noget, jeg kender til. Jeg mener, at man, som Britta Nielsen, at man skal bruge nogle af de midler, der kommer fra den busdrift, der er inde i byerne, til at styrke den på landet. Jeg mener, at man bliver nok nødt til at lave nogle kombinerede løsninger, hvor man i nogle perioder bruger busdriften, fordi der er meget belastning på, og i nogle andre tidspunkter må man have nogle andre ordninger, som f.eks. flekstrafik. Men det skal altså fungere bedre, end det gør i dag. Ja, jeg har en Hvis problemet er en buslinje eller en flextur, der bliver for dyr, så er det et problem, der kan løses politisk. Det er, som det er. Jeg skal overfor Enhedslisten, dog ikke allerøverst, men jeg skal snakke med Anna Ronix, vores spidskandidat, og sige, prøv lige at kigge på de her landsbyer, der ligger i udkanten, hvor man skal krydse grænser. Fordi hvis det er et problem, man kan sige, det har vi også andre steder i regionen, så har man ligesom en anden stemme, end vi har i Virested og Borup. Så det er jo et eller andet problem, lige så snart vi taler interregionalt, så skal vi have det op på et plan og se, er der ligesom et landsbyforum, flere vi kan samle, og komme med en samlet stemme og sige, at der er nogle områder her. Men flextur, hvis det er for dyrt, hvad jeg vil sige, så er det en ting, som vi også kommunalt set kan arbejde på, men vi skal samarbejde med andre kommuner. Det er jo helt klart på det her. Og så vil jeg bare sige til sporvejsmuseet, den mangler måske nok, men så kan jeg jo ikke samle dig op på vejen og give dig et lift, som jeg plejer, når jeg kører på udsport. Så det er så hyggeligt.
Vi går rundt om den kollektive trafik. Er der flere ting, vi skal have med på den? Ja, Uffe Larsen. Nå ja, det er Uffe Larsen, vi bruger herovre på Vigerske by, der er 2. Og det betyder på, at det også er et regionspolitisk problem, det med kollektiv trafik. Så jeg vil opfordre mig til, at man ligesom via regionsrådet også får gjort noget ved det. Jeg synes, det er en ganske glimrende ordning med flekstrafik, og jeg har fundet ud af, at den kan bruges til meget mere, men ikke er klar over. Men så skal man så også gøre noget mere reklame for den, så er klar over den. Jeg kan da godt se, at der kører mange tomme busser rundt imellem. Det vil også gøre det i Vigerske. Men så det er også lidt af et miljøpolitisk spørgsmål. Derimod det bliver mere fleksibelt, som det er et behov hos, så får man fat i nogle mindre busser eller biler, der kan køre ud og fragte folk de steder, som gerne vil. Altså, og det er jo til brug og station for, hvis man er til København til et eller andet arrangement. Der er problemet så også, at man heller ikke kan komme hjem om aftenen. Og man skal tænke på, at der er mange ældre, der bor derude, ikke, og gerne vil bruge det derude på landet, så er det vigtigt også, at de har nogle samme muligheder. Det er også igen et land- og by-spørgsmål. Det er i hvert fald, det er meget stærkt, at man også gør noget for, at der bliver ens vilkår i land og by. Vi er trods alt 40% af i landområdet i Ringsted Kommune, så det var altid at være en stor kommune lige fra den første kommunesammenlægning. Jeg må så rose Ringsted Kommune for, at der er nedsat den her busgruppe, hvor der er 4 repræsentanter fra nærområderne. Ikke bare, men det jeg vil så sige, det er, det vi kan i den busgruppe, det er, at vi kan justere på detaljerne. Vi kan ikke komme igennem med ønsker, som koster noget, men vi får lavet de der minuttalsreguleringer, så man kan komme fra toget til bussen. Så det er sådan en lille bitte smule lidt lønderforpligtende, kunne man kalde det. Der var en markering derovre. Ja, jeg hedder Michael, jeg bor på Rustgårdsbakken. Jeg skulle have forbindelse med, at man har nedlagt busruten i weekenden, når man så har gjort sådan nogle tanker eller lavet en plan for cykelstier til eventuelt Borup, men også til Ringsted. Hvad er status på det? Hvem vil have fornøjelse? Nu har Kim markeret i forvejen. Jamen, status på cykelstien er jo, at vi har besluttet at lave den cykelsti hen over Rustgårdsbakken. Den er jo meget nem. Den er besluttet, og den er man gået i gang med designplanlægning. Nej, det har man ikke, fordi så er det været inddraget. Det har man netop ikke gået i gang med designplanlægning, og vi kan ikke få vide, hvornår. Jeg har set et budget, der er sat midler til start af designplanlægningen. Så troede jeg jo sådan set, at man var gået i gang med, at man har sat midler til. Men man arbejder på det. Men omkring det der, igen busserne, det er jo flex, du skal bruge i weekenden. Der kræver det bare, at du 2 timer før du skal afsted, ved du skal afsted. Og så er det rigtigt, at det Uffe han siger, det er jo ikke kun et regionalt problem, det er et nationalt problem. At vi vil jo gerne have folk væk fra motorvejene på alle sider af døgnet og over i det kollektive trafik, men så har vi også nationalt en opgave, vi får det til at fungere rigtig godt, så man kan komme fra A til B, uden at det er bøvl og uden det tager for lang tid. Fordi det er klart, hvis man bor i Vigersted, og man opfatter det som værende bøvlet, der kan komme over til toget, så ender man jo i sin bil, og så kører man i sin bil til København, og så er det sgu dumt. Altså, så det er klart, at vi har en opgave i at hele tiden gøre det bedre, og det synes jeg også, vi forsøger at gøre. Der er nødt til at sige, at flextur, som ordningen hedder, den duer jo ikke, hvis man ønsker at tage ind til stationen og tage toget videre. Fordi når der er så stor fleksibilitet i den, hvornår den kommer, så kan man kun køre fra start-slutdestination til slutdestination. Man kan ikke koble det med offentlig trafik, så får man alt for lang rejsetid. Ja, og vi tager lige her først her. Nå, men jeg kunne ikke noget med hæfter ved, at vi startede. Jeg tror, at Jan der startede med Roses for, at vi reklamerede for, at vi gerne vil have tilflytter og sådan noget til. Men det er jo klart, hvis jeg kommer som tilflytter og har valget mellem at flytte til Borup eller flytte 6 km længere væk, hvor det bliver meget besværligt, hvis jeg skal noget i weekenden med mine børn, skal jeg ikke køre frem og tilbage til så er det klart, så bliver det også væsentligt sværere også, for eksempel på sådan nogle grunde, der er ude og få den udvikling, vi gerne vil. Men så samtidig prioriterer, at den vej, der er til Borup, er ekstremt svært, og man ikke har nogen planer om at lave en eller anden form for løsning, som man kan cykle frem og tilbage på en sikker måde. Men så giver det sig selv, men så vælger man at udsætte sig i Borup i stedet for. Ja, men du må starte med noget her. Det har været med også. Ja, et klart ting for det første lige en detalje med sin cykelsti over Rustgårdsbakke. Som allerede cyklist med svage knæ, så vil jeg foreslå, at man i stedet for laver en cykelsti udenom Rustgårdsbakke.
at du siger, hvis busforbindelsen er dårlig, så jager man folk over i bilen. For mit vedkommende bliver jeg ikke jaget over i bilen. Jeg kan ikke bare tage bilen. Jeg skal have en til at køre mig over, altså, og det synes jeg ikke er rimeligt. Vi tager lige en kommentar mere hernede, og så er vi også ved at skulle runde kollektiv trafik af. Jeg hedder Charlotte, jeg bor også heroppe på Overvej. Har man aldrig overvejet det, der hedder først hedder Telebus, hvor man husker, at man kører plan, men kører kun, hvis der så rent faktisk er sig ind. Fordi så har man en mere fast køreplan, men kører egentlig kun, når der er passagerer til det. Fordi det er jo igen, altså som Palle siger, hvis man skal videre med et tog eller et eller andet, jamen, så får man jo som minimum en halv time i går. Stå og vente på et tog, medmindre man er svine. Yes, så kan der være mulighed for nogle afsluttende bemærkninger på panelet omkring, omkring trafiksikkerhed. Nej, det er kollektiv trafik, undskyld. Kollektiv trafik, vi er ikke noget der til, du kan. Er der nogen, der har noget, de vil sige, Finn har markeret på den kollektive trafik? Jamen, jeg synes, at vi har hørt det, vi har hørt herude, så synes jeg, at vi skal få lavet nogle beregninger på, hvad koster det at køre, for eksempel lave en lørdagsafgang, eller hvor man kommer hjem lørdag eller søndag, og måske også en aften-nat-afgang, der kommer hertil igen. Det skal der lave en beregninger på, så man kan se det, og hvis det nu er sådan, så er det er så meget overskud, så man måske kunne sige, at der kan være nogle ting over det her, så var det der noget politisk på, helt sikkert. Nu var det så fremme med det her med, at der er stadig brug på nettet, som Kim siger. Og det er der selvfølgelig også, men den dag vi vil sælge huset, så er det svært at sælge huset, når man bruger på nettet, fordi at husprisen er faldet, og nogen har så belånt det så meget, så de skylder mere, end de kan få godt af. Jo, det er selv op, men det der er et problem, når man siger, jamen, du har selv valgt at bruge det ude. Nej, det er ikke alle, der har valgt at bruge ude. Der er nogen, der er skamsprunget, fordi de ikke kan komme til byen. Så det er ikke helt rigtigt. Men vi skal se på det her, om der er nogle muligheder for at få lavet noget weekendkørsel og noget aftenkørsel. Så det er jo godt, der kan for at vi lige får at se på det. Så er der ikke nogen, der er så uanset lister, men... Kim og Per Ruben så også markeret på den her sag. Jamen, vi har jo weekendaftenkørsel. Vi har den i flextrafikken. Det vi så skal være bedre til med flextrafikken, det er måske, altså den næste justering, vi måske skal gøre, det er jo så at lave sådan, så man kan tilpasse det til videre værd i tog, som du nævner. Fordi vi har jo systemet nu, vi skal bare have det til at virke sådan, så at du kan sige til flextrafik, når du ringer, jeg skal fra Virested til Ringsted station, og jeg skal ramme et tog og køre 21.36 mod København. Sådan må det være. Plus minus en anden time. Ja, nej, det vi skal blive bedre til. Altså, Per Ruben. Ja, meget godt, ikke også? Altså, du siger du selv, at du er med i den her trafikgruppe, ikke også? Altså, det må jo være det, man skal bringe det frem igen. Du siger, at måske få regulere lidt på minutallet, så det passer. Men jeg synes, at du skulle bringe nogle af de her ting med, og det går jo ikke gjort det. Jeg er med på torsdag. Ja, så tag med. Vi lukker kollektiv trafik nu, så vil jeg egentlig gerne slå noget andet omkring kultur og fritid. Vi har nogen fra Idrætsforeningen. Hvad har vi af ønsker og behov, vi skal præsentere panelet for i dag? Jeg hedder Kurt, og bor også på Toppen fra der vej. Og nu har vi nået til min kæmpe. Vi har jo en rigtig dejlig hal her i Virested, og vi er mange brugere på den. Og Virested Idrætsforening har desværre kun 5 timer, jeg skal nok lade være at bruge dem over det. Jeg vil bare spørge panelet, er I interesseret i at sætte nogle penge af, så vi kunne udvide vores hal? Det kunne være rigtig rart at vide. Det skulle helst være, at vi svarer brug for at bruge, fordi vi skal jo dele halen med andre. Vi har jo nogle planer. Det skal være til godt have planer. Jeg skal måske lige sige, at Kurt har drivet en af drivkraftene sammen med andre gode borgere på at lave et privat fitnesscenter, motionscenter. Det er ikke kommunalt. Det er foreningsbaseret. Ja, undskyld. Om du måske i modsætning til kommunalt, så er det foreningsbaseret. Så vi gør sådan set mange ting. Jeg så ikke skoven af hænder før, men det er sådan set næsten fra en ende af.
Vi tager jer rettet på, så Britta bag. Jeg skubber først, fordi jeg straks var rundt og spille indendørs fodbold herovre. Det gør jeg nemlig i gang imellem. Så jeg er en af de her udenbys, jeg kommer jo over fra den anden side af hovedvejen. Så jeg er jo en af dem, der bruger den. Det er dejligt. Og det er dejligt. Og det er et dejligt hal. Jeg vil bare sige, hvis problemet er, at I ikke kan komme til jeres egen hal, fordi andre byer bruger den, så er det nok i de andre byer, vi har problemet. Først og fremmest. Fordi jeg ved, at der er mange i Jysborg, som gerne vil have en hal. Ikke nødvendigvis en stor hal, men en mere fleksibel, en lille multihal måske, så bare det indendørs fodbold, hockey, håndbold kunne foregå der. Så jeg tror, at her er vi nødt til at se på det som en kommunal løsning, og ikke bare en blind udbygning af hallen, fordi der er mange, der bruger det. Fordi det ved, der arbejdes på. Det arbejdes også på i forbindelse med landsbyforum med ønskerne i de forskellige landsbyer. Der er faktisk mange ønsker om at få en hal. Der tror jeg godt, at vi fra kommunen kunne være lidt mere fælles offensiv og gå ind og afsøge de løsninger, der findes på nogle haller, der er til at spække op rimelig nemt. Jeg har været i Tuse nogle gange, om vi kender Tuse. Det er meget aktivt idrætsforening, vi har i år. Og de har blandt andet fået sådan en hvad kan vi kalde det, en næsten overdækket hal, som man kan stort set bruge hele vinteren også. Det er en midlertidig, men det er en halv hal. Og den kan man faktisk bruge, og det vil aflaste jeres hal. Så jeg vil gerne se det i et bredt perspektiv i forbindelse med hele landsbydiskussionen. Hvordan kan vi sørge for, at man også lokalt i de andre landsbyer kan dyrke noget sport, så vi ikke kommer til at fylde jeres hal op. Det vil jeg i hvert fald afsøge først på den mulighed. Og det er faktisk meget fra Ringsted af, at man bruger vores hal. Ja, der kan jo være et problem derinde. Hvem var det, jeg havde på her nu? Det var Britta. Jeg synes faktisk, at vi har rigtig mange haller i Ringsted. Så Ringsted Kommune, som vi både i Ringsted by og også ude på landet. Jeg tror altså, at jeg synes, vi er rimelig velforsynet, og nu får vi overbygget med det, der har fået ind i Ringsted. Og det kunne være noget af det mere luft i noget. Og jeg synes jo, når man er i en af de byer, der har en hal, så synes jeg måske, at man skal trække sig lidt tilbage i forhold til de byer, der ikke har en hal. Altså, der kunne det jo godt være, at det var lidt mere fornuftigt at passe nogle af de andre steder. Og så synes jeg faktisk, at igen stadigvæk, at Landsbyforum er et godt sted også at diskutere det her. Og så synes jeg ordentligt også, at jeg synes faktisk også, at det her halvfordelingsudvalg, som vi har i Ringsted Kommune, jeg synes faktisk, det er en rigtig god løsning, fordi vi får udnyttet den kapacitet, vi har rigtig godt. Så det er selvfølgelig også, at der er pres på så meget, men jeg synes også, at der er en god måde at udnytte det på. Det skal ikke tomme hele tiden. Det er affødte to bemærkninger her fra Bente og Kurt. Hvem er jeg ved? Jeg tror, vi vil sige det samme. Og det jeg godt vil sige, det er, at det er helt fint, at Jystrup og Kværkeby måske også gerne vil lave en her. Men jeg tror ikke, at der er penge til at lave en her. Jeg så gerne et samarbejde med Kværkeby Idrætsforening og Jystrup Idrætsforening i det regi med hallen og så udvidet hallen. Fordi man kan se, vi har ikke noget fodbold i Vigersted mere, det har vi så sammen med Kværkeby. Jeg synes, det er en god kombination. Det kan godt være, at der er nogen, der siger, at vi ikke kan arbejde sammen med den. Jeg synes, det er en god idé. Man kan sige, at det er ikke helt når man har en skole fra 0. til 9. klasse, og man også har nogle idrætsfaciliteter. Nu kører de videre her fra salen. Ikke helt det samme. Men hvor jeg synes, i Ringsted, nej, nu skal vi ikke til det der med, at Ringsted og Ejsted. Jeg bliver nødt til at sige det. TMS Ringsted, de træner mange gange over i vores hal. Og der er der mange haller derinde i Ringsted. Og det er, vi er meget taknemmelige for at have den hal, men det nytter jo ikke noget, hvis man kommer for mange gange fra Ringsted op Vestlavlæg. Så kan vi jo ikke, vi kan godt stå udenfor og se, når jeg var en pæne, og er det dejligt. Nej, det er fast. Ja. Nu er jeg meget ihærdig, fordi jeg sidder så i vores forretningsudvalg i Vigersted Idrætsforening. Og jeg har med halvfordelingen at gøre, og jeg har med udlejning af hal i weekenderne. Og det er helt forkert, det jeg får at vide nu. TMS har fået vores hal tirsdag og torsdag. De har harpiks på, vi har så mange problemer, når de har været der. Og så kan det undre mig, Janne, du spiller fodbold over i vores hal, for fodbold er ikke en indendørs sport. Så det har vi fået ud af halvfordelinger af kommunen. Det er ikke en indendørs sport, så I har slet ikke noget at gøre med at spille fodbold.
Vi synes, der er nogle ting, man snart skulle ændre på, fordi det har været sådan de sidste 20 år, så skal det fortsætte at være sådan, at det ikke er en indendørs sport. Under træningscenteret, som Kurt har oprettet, har han fået oprettet spændingshold og crossfit-hold, men træningscenteret udlodder ikke halvtimer. Det var bare det, jeg skulle lige læse af. Det jeg i virkeligheden hører her, hvis jeg skal være mellemled, det er, at der er faktisk behov for nogle politiske prioriteringer af, hvad er det for nogle idrætsgrene, der kan afføde halvtid. Ja. Fordi der er noget, man kan få til, og noget, man ikke kan få til. Vi har en liste, og det er flere, der er på. Ja, for det første, Kurt, er jeg jo glad for, at du siger, at der er sådan en aktivitet herinde. Også det er det indtryk, vi har. Og er der noget, jeg brænder for, så er det sporten. Jeg har været med i sporten i stort set lidt mit liv, også. Og jeg snakker også lidt omkring, eller med nogen omkring halvfordelingsudvalget også. Altså, hvordan fordeler man det her? Og jeg er enig i, at jeg har også lyttet mig lidt til, at jamen, fodbold, det er ligesom prioriteret væk. Det er en udendørssport og ikke en indendørssport. Det er i hvert fald det, som der bliver nævnt nogle gange. Jeg håber jo lidt på, at når vi nu får den her nye hal ude i syd, Vingegaardshallen, at det giver noget aflastning også. Det er da rigtigt, at den skal selvfølgelig bruges meget til gymnasiet og de derude, men om aftenen går det med ind i den almindelige halvfordeling derude. Også så TMS får vi mulighed for at tage det ud, også og bruge den, sådan så det bliver mere, ja, selv kan bruge det ude. Det Kurt også nævner, det er jo, at jeg lytter mig også til andre steder, der begynder man at gå sammen, hver gymnasiet, når man tænker med fodbold og andre steder også, ikke? Også for at man siger, jamen, vi kan ikke rigtig sætte det til at hænge sammen, vi kan ikke skabe et hårdt center, så kan man lave de der ting der. Så jeg tror, det er meget fornuftigt, det der til de ting der. Yes. Den næste på listen, vi kigger. Det er så svært vildt til at sidde i kulturudvalget i hele den byrådsperiode her. Og der har vi faktisk arbejdet med en fritids- og idrætspolitik. Og det, der netop bliver en af de nye udfordringer, det er, at førhen så gik man til fodbold tirsdag fra kl. 6 til kl. 7, og så var det det. Altså, det var på meget fastlagte tidspunkter. Idrætten har udviklet sig, og det er jo der sådan et motionscenter, som man har startet op hernede, kommer ind i billedet, at du kan komme fra kl. 6 om morgenen til kl. 10 om aftenen, kan du gå ind, og så kan du svede. Jeg har selv tabt 16 kilo op, og hvis der er nogen, der finder dem, vil jeg for guds skyld ikke, nu kan det igen. Så det er jo en anden måde at dyrke idræt på. Og det er rigtigt. Fodbold er ikke en prioriteret indendørs sport, men man må godt spille indendørs fodbold, så frem der er ledig halvtid. Og så tilbage til det der problem, I har med, at I har for få tider. Der er det jo så, at netop at nu bliver der frigivet nogle halvtimer, tror jeg på, fordi vi får bygget de to idrætshaller, der blev færdige. Gymnastikhallen er færdig, og Bælgærdshallen, den er tæt på at være færdig. Så tror jeg faktisk, det giver sig selv, så gider TMS ikke køre helt derude på landet, fordi der er simpelthen for møller lagt ud. Så vil de nok vælge at træne op i Bælgærdshallen. Men det vi skal ind på nu, det var noget, at vi også var inde på tidligere. Det er, at jeg tror, hvis man skal nå med sådan en idrætshal, I nævner også nogle multihus og sådan noget i nogle af de spørgsmål, det er, at man skal sætte sig ned sammen med kulturudvalget og lave en helhedsplan for, hvordan udvikler vi det her fremadrettet. Fordi det koster rigtig mange penge, og det er ikke noget, man tager 50 millioner eller 20 millioner og gør det her nu. Men hvis man arbejder med den tangent med målet herude, så kan man med små skridt komme derud af. Vi var i kulturudvalget i Vejen og se, hvordan man havde åbnet et helt idrætscenter op for folk, sådan så at du kunne komme. Mor, hun svømmede, far gik til fitness, og lille med, han kunne hen og spille fodbold på en bane. Helt fantastisk. Ja, og det er den vej, vi skal arbejde hen imod. Og det skal jo gøres i samarbejde med de grupper, der er her. Så hvordan udvikler vi den her, så den kan komme til at fungere optimalt. For der er ikke noget mere trist, end at komme og se en hal, der står mørk og lukket. Der skal zone af aktivitet. Tak, Kim. Så der skal vi have en hel dag. Man kan lige spyde ind, at Annette her har noget i forhold til halvkapacitet og den nye folkeskolereform. Ja, jeg synes, det er vigtigt, at man lige tænker ind, at i den nye folkeskolereform, som vi jo skal starte med her på 1. august, er der 45 minutters undervisning, fysisk aktivitet, tænkt ind. Så der har vi også brug for noget halvkapacitet til skolens undervisning. Vi kan vide, det her emne, det er Finn og Kisser, og så er det Jan Ejbo. Ja. Nu har jeg jo flere gange siddet til halvfordelingstid herovre i Vildhuse, over i hvor jeg har siddet fordelt mellem Kværkeby og Harmsted
Jystrup og Virsted fordele de timer, der er. Og så får vi så at vide, at nu skal vi skære 3 timer, fordi at, nu skal TMS have nogle gik over og bruge det. Og så kommer der fra TMS og siger, at vi skal selvfølgelig have timerne fra klokken 6 til klokken 9. Det skal være de 2 dage, vi er herovre. Det er sådan nogle ultimative krav, de kommer med. Det lykkes bare ikke i år, fordi at, nu blev vi enige om, de andre gjorde det samme her. Vi vil have lige ret, når vi skal fordele timer. Det vil sige, at vi kan godt tage dårlige timer, men det er også nogle gode timer, og tilsvarende med TMS. Så det lykkes i år at få det igennem, at de må tage nogle af de dårlige timer. De må selv spille ud, når klokken er 10 til 11 og fredag aften, så er der kommet på en time TMS. Det vil vi så ikke hele den her time. Men det der så også er vigtigt, når man nu siger, at vi har så lidt tid over, og vi bliver alle sammen beskåret, så er det da vigtigt, at vi får finde ud af, at vi bruger timerne derovre. Og der ved jeg, at der er nogen, der tager rundt og tæller spillere i timerne. Men de der tager rundt og tæller, det skal bare huske at komme, også at tælle sig herovre. Og det er nogle gange, vi glemmer det. Fordi det er nogle af de kommer, der sidder badminton i færdige virksomheder og hvor det er. Men de andre, de skal være lige ret for alle. Så jeg går ud fra, at der nu står tom over, og det jeg siger, flere gange, det står tom over, når der står til næste på. Det synes jeg, du skal ikke, fordi der har så lidt tid over. Det er ikke fordi, jeg skal skylde på nogle andre, men man skal ikke gå om og tage tid fra nogle af de små foreninger, og så hvad vil bruge det. Så skal de bruge det, ellers må det tages fra dem. Det håber jeg, at det til at spille, husk det også at komme ud til. Så det Kisser og Jan Heidebo, så går vi over til et andet ende, hvis ikke der er så får vi lige kommentarer på det, og så går vi over til et andet ende. Ja, men selvfølgelig først stor ros til Kurt og det arbejde, hun lavede derude. Det er jo et glimrende eksempel på, hvad man kan, hvis man engagerer sig. Og det vil jo være super dejligt, hvis jeg kunne stå og sige, at jeg synes, at det er den helt rigtige ting, lad os smide 20 millioner eller mere hæve, så I kan bygge ud i halv. Det vil være skide godt, og så var stemmer det. Det kan jeg jo desværre ikke sige. Men jeg kan sige, at jeg hører jo, at I allerede er rigtig godt i gang med at arbejde på tværs af landsbyerne. Og det er jo lige det, det handler om. Det handler om, at vi skal udnytte de ressourcer, vi har. Og så, jeg vil synes, det ville være fedt, hvis vi havde en halv i hver landsby. Men det er nok bare en af de træer, der ikke kommer til at vokse helt ind i himlen. At der så er nogle udfordringer på det her halvfordelingsudvalgs opgaver, som jeg kan høre, var nogen her. Jeg sidder ikke i kultur- og trivselsudvalget, så jeg kan ikke have nogen gode løsninger. Men det der ikke er, det handler igen om ordentlig ledelse, politisk ledelse, og om hvordan at vi vælger at prioritere. Og den prioritering skal selvfølgelig være, at der hvor der er gnist og engagement, og nogen der virkelig kæmper for det, der skal vi ud og bakke op. Og så der hvor de sover lidt mere i timen, ja, så må de skulle vælge. Længere er det ikke. Så er det Jan Jacobsen. Nej, nu Jan Heidebo, undskyld. Jeg vil lige komme med en indrømmelse. Det sidste vinter spillede jeg uddørsbanen i Ringsted. Jeg tror, vi er lidt godt. Så der var jeg ikke i hallen. Så jeg holder lige nu. Jeg spiller ikke fodbold dernede lige nu. Jeg synes, Finn, at du har det med at rejse dig op og citere et eller andet, som stort set allerede er løst og tilbyder løsning. Hvis Vindgærdshallen kommer nu, og TMS rykker derned, skulle vi så ikke lige afvente og se, om TMS bliver et problem til næste år?